Modul 7 omhandler kosmologi, og i videoafleveringen der tager vi udgangspunkt i en artikel, som omhandler nogle misforståelser, der har været i forhold til Big Bang. Heri der er en påstand om, at galaksernes vigehastighed aldrig vil kunne overstige lysets hastighed. Og påstandens belæg er selvfølgelig Einsteins specielle relativitetsteori, som jo formulerer, at intet kan have en hastighed, der overstiger lysets. Hvis man skal modsige den her påstand, så har man selvfølgelig Hubbles lov, som fortæller, at galaksernes vigehastighed er ligefrem proportional med afstanden fra iagttageren. Med andre ord, at V er lig med H gange R, hvor at V det er lig med galaksernes vigehastighed, H er Hubbles konstant, altså 21,5 km divideret med sekunder gange megalysår, og R er afstanden til galaksen. Med andre ord, så beskriver Hubbles lov altså en lineær sammenhæng, som har en forskrift, som selvfølgelig er f af x er lig med ax plus b. Og hvis den her lineære sammenhæng så tegnes, hvor at v angivet i kilometer i sekundet illustreres på y-aksen, mens r i megalysår vil fremgå på x-aksen, så vil grafen i skitseform altså se sådan her ud, hvor man kan se en lineær sammenhæng, hvor v er angivet i kilometer i sekundet, r er angivet i megalysår, og den her lineære sammenhæng har altså ikke noget toppunkt, den flader ikke ud på noget tidspunkt, den fortsætter ud i det uendelige. Og i den her lineære sammenhæng, der vil hældningstallet a selvfølgelig være lig med Hubbles konstant. Med andre ord betyder det, at galaksernes vigehastighed stiger med 21,7 km i sekundet for hvert megalysår galaksen er væk fra iagttageren. Det vil sige, at jo større afstanden fra galaksen til os er, det større er galaksens vigehastighed også. Altså, des hurtigere bevæger rummet mellem galakserne sig. Jeg kan beregne, hvilke galakser der ifølge Einstein vil vige med den universelt maksimale hastighed, altså lysets hastighed. Med andre ord beregne, hvornår grafen ifølge Einstein vil have sit toppunkt, og herefter få en vandret hældning. Det gør jeg ved at indsætte 300.000 km i sekundet, som er lysets hastighed. Så indsætter jeg selvfølgelig Hubbles konstant, og så ganger jeg med r, så isolerer jeg r, og den får jeg så ved at dividere lysets hastighed med Hubbles konstant, og det vil altså sige, at lysets hastighed vil svare til, at en galakse har en afstand på 13.825 megalysår væk fra os som iagttager. Og da der i dag er målt galakser meget længere væk fra os, og at Hubbles lov også understreger, at en lineær sammenhæng jo aldrig vil have en øvre grænse, så vil Einsteins teori i den her sammenhæng altså være forkert, da den kan modsiges. Men så skal man lige huske at kigge på forskellen mellem en bevægelse i rummet og vigehastigheden. Einsteins specielle relativitetsteori var altså i sammenligning med Hubbles lov modbevist, da galaksernes vigehastighed godt kan overstige lysets hastighed. Men at ligestille en bevægelse i rummet med galaksernes vigehastighed er faktisk en umulig opgave. De to størrelser er altså usammenlignelige. Galaksernes vigehastighed overstiger ifølge Hubbles lov lyset, da det ikke er galakserne selv, der bevæger sig væk fra iagttageren, men det er rummet mellem galakserne, der ekspanderer, altså udvider sig. Der er altså tale om et accelererende univers. Einsteins relativitetsteori beskriver en bevægelse gennem rummet, og ikke en bevægelse af rummet. Dermed er konklusionen altså, at Einsteins specielle relativitetsteori og Hubbles lov er usammenlignelige. Einstein opererer med en bevægelse gennem rummet, mens Hubble opererer med bevægelse af selve rummet. Derfor kan galaksernes vigehastighed godt overstige lysets hastighed, men ingen hastighed kan overstige lyset som en bevægelse gennem rummet.